Godmorgen, aften og velkommen til de sene kl. 25 nyheder. I aften skal vi se på, om Cam Kusk stadig er værdig til at være med i Clean Out Loud. Men først, lad os lige se, hvordan de har klaret det de andre år. Haha, hvor så det sjovt ud, hva'? Nu skal vi til vores reporter Simon. Værsgo, Simon. Jeg er her i C for at lede efter The Orange Feeling. Jeg tror, vi skal lede lidt videre. Nu er vi så kommet til Clean Out Loud i G. Jeg tror, jeg har fundet noget herovre. Kom. Hvad så, gutter? Der ser godt nok rent ud her. Hvad sker der her? Ja, vi sorterer jo vores skrald. I skrald og i skrald! Hey! Jeg tror, vi har fundet The Orange Feeling. Tilbage til studiet. Tak til Simon og de gave kostedrenge. Nu til vejret. Tak, Rasmus. Og som I kan se på kortet her bag mig, så kommer der massiv regn og torden hele Roskilde Festival ugen. Den eneste løsning er at lade Cam Kusk komme tilbage igen i år, da Post Malone derved vil feje alle skyerne væk og give fuld sol hele ugen. Jeg håber da godt nok for vores allesammens skyld, at Cam Kusk kommer i Clean Out Loud, var. Tak for i aften.